Ja, hvad er det for noget? Det er faktisk til nogle romkugler, vi kunne lave. Og hvis man vil, så kan man finde opskriften til på nettet. Men man kan også, hvis man snyder lidt, købe sådan en her, som jeg gjorde. Og så har jeg lavet en dej og bagt den ind i ovnen lidt. Og så har jeg bagefter faktisk puttet vand på kagen og lavet sådan en gang masse ud af det her, som vi har. Så værsgo og prøv en gang at se, om I kan få det trillet nogle havregrynskugler. Og det er jo faktisk ikke særlig nemt at trille. Prøv en gang at se, om I kan få dem ind imellem hænderne, sådan der, ja, præcis. Man kan også bruge bordet, som du gør, Lars, det er rigtigt. Og det var godt, at vi lige har noget at tørre det godt af. Ja. Mm. Og så bagefter, så kan man jo trille det i kokosmel eller i krømmel. Og krømmel, den har vi købt, ikke? I sådan et sæt her, der er faktisk kokos inde i, så det er meget nemt. Mm. Og imens I gør det, børn, så vil jeg lige gøre mig klar til, at vi kan lave lidt lærdekorationer bagefter. Så jeg har nogle fjer her, jeg prøver at sætte på noget stoltråd, hvis nu man har lyst til at bruge det. Mm. Det er ikke sikkert, det bliver godt. Hovsa, du har blevet lavet en pølse i stedet for en kugle, ja. Du smager nok ikke sammen. Jeg har lavet et hjerte. Du har lavet et hjerte. Jeg siger dig, det bliver noget en mundfuld, den der. Om du har da lavet en kugle, det var ja, rigtig fint. Jeg spiser den også. Jeg forstod opgaven. Du forstod opgaven, ja. Men ved du hvad? Hver fugl synger med sit næb, som man siger. Det betyder, at man... Jeg forstod også opgaven. Det gjorde du i hvert fald. Det også var lidt mærkeligt. Jeg har lavet en orm. Du har lavet en orm? Ja. Men ved du hvad, den smager nok af det samme, uanset om den er rund eller aflang. Hjerte. Ja, du har lavet hjerte. Der skal kremen på. Mhm. Springdom. Og I må gerne smage på det. Jeg kunne godt. Du må gerne smage det nu. Ja, for I har hver jeres portion, så det gør ikke så meget, I sutter på fingrene også, vel? Mm. Jeg spiser bare den hele. Spiser du den hele? Fint, må jeg prøve at smage en af dine? Ja, du tager bare. Mm. Mmm, den er god. Det er den bare. Det kan du takke dig selv for. Ja. Det synes jeg nok. Jeg har lavet en lille romkugle. En lille bitte romkugle. Mm. Det må man sige. Den er så lille, så der næsten ikke kan være krymmen på den her. Mm. Kun et stykke. Mm. Hvad kender I ellers, man kan lave? Man kan spise til jul. Mm. Man kan godt se babyunder. Nogle der kleiner, eller hvad de hedder? Kleiner. Kleiner. Og så nogle der. Kleiner er faktisk en rigtig gammel spise. Og hvad er du plejer at lave til jul? Eller faktisk hele året rundt? Cookies. Cookies, ja. Og hvordan laver du dem? Det siger jeg ikke. Det er min hemmelige opskrift. Mm, kan du røbe, hvad du putter i? Opskrift for YouTube. Nej, det kan jeg ikke. Nej, men det er noget med noget chokolade, ikke også? Der er altid chokolade i. Ja. Ellers er det ikke en rigtig cookie. Nej. Mm-hmm. Ja, så har man ikke forstået opgaven til at lave cookies. Mm-hmm. Den er rigtig god, ja. Nej, der er cookies. Jeg har lavet nissehue. Det har du. Så nu forstod jeg heller ikke opgaven. Man kan jo faktisk også trykke det ud i formen, måske. Ja. Det kunne man også have gjort. Så havde det været en småkage. Nej, fordi de bliver ikke sådan hårde, ligesom småkager gør. Man kan sige, at den dej der, den er jo allerede bagt, og så er den blevet rørt op igen med en lille smule vand. Derfor er den blevet helt blød. Jamen, det er sådan nogle små sukker. Røde sukker og flager, eller cirkler. Det er det samme som kun med, det er bare flat. Mm-hmm. Det smager også godt, det der smager nogen. Nå, nu vil jeg tage lidt frem. Når I er færdige med det der, og hvis der er nogen, der kunne tænke sig at lave en lærdekoration, så kan vi gøre det. Ja. Mm. Jeg kunne faktisk bruge det kanel her og putte på noget stoltråd også. Det kunne man nok godt stikke. Nu forstår jeg også opgaven stadig. Mm. Ved I hvad? Der er ikke så meget at forstå. Det er egentlig bare det der med at skulle hygge sig i julen, ikke? Mm. Og være sammen. Mm. Og lege med de nye ting, man har fået. Åh, til juleaften, mener du? Ja,
bare ikke, når de ikke er bygget. Jeg er bunge. Hvis jeg har dig hætte. Jeg skal lige høre, hvad Lars siger. Hvad sagde du? Jeg har dig hætte. Indiana, indenej, indenej. Tre heste? Ja, det er mig. To heste. To heste? Det er mig. Det er dig. Ja. Hvad ønsker jeg egentlig til jul? Jeg ønsker mig gerne en kat. En kat? Mm. Hvad er det for en kat? En ægte kat. En ægte kat. Og jeg har Alejandra. Men den er bare en bamsekat. Ja. Det var en bamsekat, det er rigtigt. Den kender jeg godt. Det er sådan en, sådan en grå stribet en, ikke? Mm. Hvad tror I, de store ønsker sig til jul? De ønsker sig alverne ønsker sig et elløbehjul. Et elløbehjul. Det er jeres storebror, der ønsker sig det. Men alle dem, der har, alle har løbehjul. Han har allerede løbehjul. Mm. Hvad ønsker du dig, Fine? Et skateboard. Et skateboard. Og det kan du også, Pernille? Ja. Det gør jeg også. Mig, for jeg kan lade at stå på skateboarden, når jeg kører. Nej, det er vigtigt, du bliver sådan. Mm-hmm. Der kan du bare bede om sådan en der næste gang. Så, nu har jeg lavet noget. Har I lavet den der? Godt. Hvis man er færdig, så kan man skubbe fadet lidt væk. Og så kan man spise få dem. Lidt. Det kan man også, ja. Jeg vil gerne spise det. Og så kan man få noget ler. Jeg gør det. De har uden. Fortsæt du okay. Bare. Det må du gerne, ja. Vil du have lidt ler? Nej. Jeg skal... Kunne du så ikke være den fine, der åbner her? Fordi der er faktisk rigtig mange spændende her ting hernede. Kan det åbne? Der er en mus der, for eksempel. Det er jo det der med, når man har nogle gamle ting. Og den her, den må vi faktisk have heldige at få fra en, der besøgte os her i studiet. En, der hedder Heidi, hun havde det her med. Fik vi lov til at låne. Og der er lidt lær her. Tager du den ud, Perle? Jeg har helt fedtet fingre, så det kan jeg ikke lide. Bare gør. Og hvis... så lagde hun faktisk også sådan nogle grene her. Den er allerede åbent. Er der nogen, der ved, hvad de hedder? Ja. Det hedder troldegrene, den her. Mhm. Ja. Ved du hvad, det gør ikke noget. Du tager bare det op, du kan her. Jeg har næsten ikke mere. Har du ikke mere af det der krømme? Du må godt få noget mere. Nu skal jeg lige spille her. Værsgo, du rækker den ned til langt. Ja. Dem her, dem kan vi sætte på noget stoltråd at bruge. Alt det der, det gør ikke så meget. Du får ler på fingrene lige om lidt. Jeg skal vaske mine fingre. Mm. Og hvor er de fine små. De er næsten helt ens. Jeg tror, at bagedysdommerne de ville blive stolte af dig, ja. Jeg tror, at jeg næsten har brugt det. Åh, ja. Det gjorde det da lige der. Ja. Jamen, ikke så, det hele. Nej, så sæt du den væk, og så fold, hvad hedder det, lave form du videre. Ah, hvor er den sød, hva'? Så kan man da også lave en, bruge en, hvad hedder sådan en her, grønkorn. Mm. Hvis ikke du har lyst til at være med mere, så må du gerne rejse dig. Nej, jeg vil gerne. Vil du gerne være med? Hvad vil du gerne lave? Jeg vil godt hjælpe dig med det her. Ja, det var en god idé. Perle, hvis du vil sidde og gå i gang med at vise mig, hvordan man laver en juledekoration. Skal vi ikke bruge det lys her i køkkenet til mig? Jo. Det er godt. Og jeg tror, du er nødt til bare at lave det på noget papir eller noget pap til at starte med. Pap er nok bedst. Mhm. Papir er ikke. Du får den her. Værsgo. Tak. Yes, og du tråder de her små kanel nogle. Se, så har vi hjulpet lidt, Perle, hvis du skulle bruge nogle kanel til at stikke ind i dekorationen, så har vi puttet lidt, hvad hedder sådan noget, guldtråd på. Ja, for det er ikke rigtig stort. Hvor sødt er der, men jeg tror, at hvis du lige laver kugler færdig først, fordi hvis man får ler på fingrene, ikke? Så kan du ikke spise det. Nej, så er det ikke så godt at putte fingrene i munden bagefter, men du må gerne være med om lidt. Åbner du den her også? Og se, hvad der gemmer sig spændende sager nu. Jeg kan se en helikopter. Den er en sød. Vil du gerne spise den? Ja. Det må du gerne. Det er så nemt. Var det ikke så nemt? Jo. Nå.
Ja, jeg kan da heldigvis komme til at spise fine herovre. De er da gode, ikke? Det er en god tromme. Jeg har lige testet den. Prøv lige at se en tromme, man kan hænge på juletræet også. Men det er godt lide æbler. De er virkelig flotte. Nej, det er flotte. Det kan være dekorationen, hvis man godt kan lide blot. Ja. Mm. Og så er det også æbler. Men ved du hvad? Vi har sådan en på derhjemme. Den kan hænge på juletræet. Hvad er der en snemand? Eller hvad siger du, Lars? Men vi har sådan en på tromme derhjemme, man kan hænge på juletræet. Ja. Så er det lidt grænkogle. Synes du, den er pæn? Når den hænger på juletræet? Mm. Vi har faktisk to. Der er ikke to. Har du 10 der? Ja. Ja. Hvis du i hvert fald laver 4 mere, så har du 10. Nå, Perle. Hvad har du så lært om det her med at lave dekorationer? Kan du huske det fra sidst, du lavede noget? Så skulle du putte det ind fra siden, var det ikke sådan? Jo, men det var fordi, vi havde en bestemt sådan form, hvor det var lettest at gøre det der. Ja. Men her får du i hvert fald noget græn. Ikke, jeg tror, du skal lade være med at få det til at larme så forfærdeligt meget. Prøver. Ja. Dem, der bor ovenpå, kan høre det. Ja. Det er nemlig det. Der er ikke noget, der kan. Skal vi prøve at tælle sammen? Det kan være, vi kan tælle sammen. Skal vi gøre det? Når du har lavet den der, så tæller vi sammen, hvor mange du har, ikke? Jeg synes, du er rigtig god til at lave dem runde her. Ja. Hvordan gør du med at sætte de her på? Ja, du er da også god, men ved du hvad, jeg når slet ikke at se det, fordi jeg tror, du spiser dem lige så hurtigt, som du laver dem. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Jeg må godt komme til, ikke? Hvordan tager Fine, hun har også spist alle sine allerede. Nej, jeg tror, det er dig. Ja. Skal vi tælle sammen? Siger du 8? Prøv at se, om det er rigtigt. Jeg tror faktisk, det er rigtigt. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Det er rigtigt, ja. Hvordan sætter du dem på? Jamen, jeg snører bare en lille smule rundt om. Altså, fine. Og så, altså, hvis det er, så kan man jo putte lidt flere fjer ind, ikke? Det er bare lige sådan, så de sidder fast, jo. Vidste du godt, at der var nogen, der bor ovenpå? Ja. Der er nogen, der bor oven på studiet. Jamen, jeg sagde det til Perle. Nå, undskyld. Så skal jeg ikke blande mig. Kender I den der cirkeline-film, hvor der er en, der hedder Snemusen Knud med den røde tud? Yes. Ja. Han har bare en grængrå. Og han har godt nok ikke. Nej. Han har en brun tud. Ligesom Rudolf. Ja, ligesom Rudolf. Kender I andre julehistorier? Kan jeg godt pakke noget plads til den? Det må du gerne. Det er i hvert fald en fordel, hvis vi har tænkt os at sætte ild til det, ikke også? Ja. Yeah. Plads til den. Men går man først den 1. december? Nej, tag du den bare ud nu. Jamen, man tænder den først den 1. december. Ja, ja, selvfølgelig. Vi snider det ikke. Har vi flere guld? Guldstoltråd. Det har vi masser af. Man kunne faktisk også fine, hvis man ville. Put lidt lim og lige sådan drys lidt ud over dem her, så der kom sne på koglerne. Det ved jeg ikke, hvor jeg har lyst til. Nej, det har du ikke lyst til. Det er lidt svære. Ja, de sidder altså godt sammen. Værsgo. Tak. De her er rigtig gode. Er de rigtig gode? Jamen, det er jeg glad for at høre. Og ved du hvad, man også kunne? Man kunne faktisk lave en hel masse, og så kunne man jo putte dem ned i en af de små æsker, vi lavede før. Og så kan man give dem væk som en lille gave, hvis man nu skulle ud juleaften hos nogle andre. Skal I holde juletræsfest derhjemme juleaften? Ved I det? Jeg har ikke noget juletræ. Jamen, du får vel et juletræ, tror du ikke? Jeg har et juledag. Jeg har to juledager. Det er lavt. Lavt det på det andet, og jeg er på det andet. Tror du, I får to juletræer? Ja. Mm. Okay, heldig, hva'? Det har I. Det har I allerede? Nå. Det kan man bare se. Hvem kommer som gæst, ved I det? Det der og
Oliver og Jonathan og Eleanor og Ida og Ella og Ida og Uma. Åh, det var mange gæster til din julefest. Ja. Ja. Nej, alle, alle, du godt kan lide at se. Nå, det er dine venner, du lige fik sagt der. Hvor har du mange gode venner, jeg kan høre. Og der kommer ikke vennerne. Nej. Hvem kommer så langs til jul? Alle dem, vi kender. Altså familie, mener du? Ja, er det mormor? Bedstemor og bedstefar. Og mormor måske? Ja. Ja. Og bedstefar og bedstemor. Ja, bedstefar og bedstemor, ja. Kan jeg bruge den her, mor? Tag du bare den. Mm-hmm. Jeg skal bruge den, så skal lige klippe den lidt over. Mm-hmm. Jeg tror, det bliver en god julefest, ja. I forleden. Skal du have hjælp? Den. Hvad tabte du for noget? Der er noget. En romkugle? Pyt med det, vi tager den op bagefter, ikke? Hvad kan du bare nogle flere? Lav du bare nogle flere. Må jeg lige spørge Lars, ved du egentlig, hvad man plejer at spise juleaften? Kan du huske det? Ja. Hvad er det? Risengrød. Risengrød? Eller risalamande? Risalamande og risengrød. Begge det? Hvad kan du bedst lide, Fine? Risengrød. Risengrød. Oh, hvad er du den i, mor? Også dig. Men ja. Man får en gave. Nej, ikke. Får du en gave? Man får en gave. Nå ja, hvis man får manden ind i risalamande eller risengrød. Ved du hvad? Nej. Jeg var så klog, fordi jeg gav at have den bog nogen vej. Du fandt simpelthen den position, hvor at der var en manden lige, og så fik du en gave. Ja. Kan du huske, hvad det var for en gave? Ja, sådan en gave, jeg kunne lide. Åh, det jo. Hvad var det for en gave, du ikke kunne lide? Var det, når man kunne spise? Ved du hvad, skal vi så ikke aftale, at hvis du får mandel igen i år, og du får chokolade i gave, så gemmer du den til mig? Nej. Hvad? Spiser du det så? Det synes jeg godt nok er streng. Må jeg prøve at åbne den her? Med jo, får du åbne den. Jeg løber bare sådan så hurtigt hjem til dig. Løber du hjem til mig med chokoladen så? Åh, det var sødt bare. Men jeg løber hurtigt hjem til dig med det der. Med det der, ja. Jeg er sikker på, at I får alt, hvad I skal have. Der er sådan en her inde i. Mm. Er der den inde i? Ja. Nå, har du set det, Lars? Inde i den nød der, der er sådan en... Eller i skallen, der er en anden nød. Ved I, hvem der spiser sådan nogle nødder der? Et der. Æren. Et æren, det er nemlig rigtigt. Og nej. Og dig? Kan du også godt lide det? Det er fordi, til jul, så kan man have en hel masse nødder liggende, og så kan man knække dem og spise det derinde i. Og det er valnødder og hasselnødder, man bruger, ikke? Ja. Skal vi hænge den på? Det må du gerne. Skal jeg bruge den her, mor? Du må bruge lige, hvad du vil. Jeg kan se, det bliver blå jul derovre. Ja. Jeg prøver så at køre på det. Sukkerstokke. Sukkerstokke, ja, det er rigtigt. Hvordan gør man med dem? Hænger man dem på juletræet? Ja. Nå, gør man det, jeg siger? Ja. Og så synger man den der sang, hvor man synger, først skal træet vises, og siden skal det spises. Og jeg kan godt fortælle, at hjemme hos mig, eller hjemme hos min mor, hun bliver faktisk rigtig, rigtig sur, hvis der er nogen, der når at spise noget fra træet inden. Må jeg sagt, man må. Yes. Du må gerne spise en af de der. Jeg synes faktisk, du har været enormt god til at lade være med at spise dem. Skal der ikke noget krømmel på? Det går ikke så godt for musen. Musen har det ikke godt. Nej, jeg godt se det. Men så må du lige sætte ham ind til stammen måske. Han er jo også en lille tung knæver, ham der. Jeg tror, jeg tager en appelsin. Jeg er ikke blevet ved med at spise alle de der kugler der. Og så husk lige, Perle, man kan faktisk godt lige pynte med sådan en lille gren her. Det så jeg, fordi vi havde en besøg af en blomsterdekoratør, der hedder Heidi. Ja, det var hende, der lærer de her ting. Og hun lavede altså en dekoration med sådan en stor pind lige oveni, og det var faktisk rigtig flot. Mm. Mm. Så er der godt nok gang i julemandens værksted her, hva'? Mm. Og prøv lige at se, Perle. Der er faktisk også til nogle, noget, der ligner bær, hvis man har lyst til det. Ja. Nej, man kan ikke spise det mere. Nej, det ligner det godt nok. De ser lidt lækre ud, men det er bare... Det er hembær, men man kan ikke spise dem. Tror du, det er hembær, det der? Mm. Det er i hvert fald sådan røde bær. Du ved jo godt, også ude i naturen, hvis man støder på bær, der ser lækre ud, så skal man altså ikke bare spise dem, fordi nogle bær er faktisk giftige. Mm-hmm. Man skal lige spørge de voksne først, ikke? Ikke, ja? Kan jeg godt klippe den her over? Det må du gøre lige, hvad du vil, børn.
Jeg synes, du har en god teknik der. Først så laver du dem lange, og så laver du dem runde. Ja, det er så fint. Hvordan mente du inde ved stammen? Måske inde ved stammen der. En lille mus, den kan blive sat fast ind omkring stammen med ståltråd måske. Skal du prøve det? Kan jeg klippe noget den herovre? Du må gøre lige, hvad du vil. Det klipper jeg noget den herovre. Og du kan også bruge det egefrø, der ligger derovre. Man kan bruge lige, hvad man har samlet i haven. Og jeg ved jo faktisk, at I er lavet i jeres have, der er mange ting. Til det, der også hjemme hos jer, Perle og Fine. Mm, yeah. I har mega meget i haven, man kan bruge. Hvad kan man ellers bruge, ved I det? Men kan du komme på noget? Jeg har bare legetøj. Meget legetøj. Man kan bruge slik. Du har legetøj? Man kan bruge slik. Slik? På dekorationen? Ja. Jeg har jo det. Hvad med sådan nogle lakridskonfekt? Kommer lige til at tænke på? Ja, det brugte jeg faktisk. Ja. Lakridskonfekt, det er de der er farvede, ikke? Lyserøde, og så med lakrids ind i, ikke? Ja. Ja, de er ret lækre. Eller, jeg tænkte faktisk mere på det, man kunne finde ud af havenperle. Mos for eksempel, ikke? Mos. Slik. Ja, det kan man godt have nede i græsplænen. Kan man finde slik ud i haven? Eller svampe. Jeg kan ikke lide svampe. Du kan ikke lide svampe? Jamen, dem skal man også passe på med, at man ikke bare lige tager op. Nogle er faktisk giftige, ikke? Man skal lige spørge de voksne. Også bare, hvis man rører ved dem og kommer til at slikke på fingrene, så man skal passe lidt på. Hvor er det mange kugler, du har lavet der, ja? Tada! Du har lavet. Hvor mange har du nu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hold da. Der er så mange. Også fordi jeg ved, du har spist nogle stykker, ikke? Så du har virkelig været tålmodig, hedder det. Når man sådan bare bliver ved og ved. Ved og ved. Så jeg ikke lave flere hamstoler. Du skal ikke lave flere? Nej, så putter du dem op på tallerkenen der. Det hvide der, det hedder kokos. Og det der, det hedder krømler, ikke fint? Det hedder du godt alt der. Man kan jo faktisk også lave kagehuse. Kan du huske, jeg prøvede det engang? Ja. Og så pynte det med sådan nogle knapper, dengang jeg var lille. Så lavede min mormor altid kagehuse, som hun stillede på sådan noget flamingo, sådan noget vitner. Og så var der små bakker med vat, og der var nisser på ski, og der var lys i kagehuset. Mm. Og så når det havde været jul, så måtte vi spise det der hårde noget. Det smagte faktisk ret godt. Ikke fik man nogensinde at vide, hvordan man lavede lys i. Nå, lys i. Ja, ved du hvad det var? Hun puttede sådan noget rødt film i vinduerne, så det så ud som om, der var varmt rødt lys inde i huset. Dame? Mm. Og så puttede hun sådan en lille, bare sådan en lille pære i, ligesom sådan en lyskæde, ind i huset. Det kan du jo ikke se jo. Og så det ud, som om der er lys i huset. Det var faktisk ret hyggeligt. Man kunne også sætte en lyskæde derind. Mm. Altså, jeg har problemer. Ja, det er fordi, du ikke har brugt en skabelon, men du er godt på vej. Jeg synes, det er sejt. Det er fordi, de her, de... Au, nu over dem bedre, du. Ej, er der en hund nede på gulvet, der har spist dine rømmekugler? Den ligger sådan lidt fladt derovre, så... Nej, hun er ikke. Nå, der er to, hun kan samle op nu. Ja. Kan lide dem? Nej, hun kan ikke lide dem. Jamen, hun plejer ikke at spise noget madaffald. Ja, tror du, du skal have de der med hjem, og faren kan smage dem, eller hvad? Ja. Skal vi gøre det? Ja. Kunne du tænke dig at putte ned i en af de æsker, vi lavede før? Nej. Nej. Skal vi ikke gøre det, så ved han slet ikke, hvad der er, han får. Skal vi ikke gøre det? Mm. Det er en god idé. Det er hamstoler. Mm. Men det ved han jo ikke. Perle, kan du nå den æske? Eller det kan være fint, hun lige gider komme med æsken. Gider du det fint? Så finder vi lige lidt lyserødt at putte i. Den er herovre, Fine, ved den guldfarvede æske der. Kunne du så ikke være sød og hjælpe jer med at pakke? Lidt lækkert der. Og går du over på den anden side af bordet, så skal du se her. Så kan du putte den her ned i. Hvis nu man putter den ned sådan her, Fine, og så putter kuglerne ovenpå, og så lige dækker den til sig lidt. Ej, jamen altså. Og så en lille sløjfe omkring. Kan du hjælpe jer med det? Mhm. Ærepunger og hos den lærme, det ved, at du er så god til. Så kan vi lige vise, hvordan man kan. Så skal du bare se her. Og så kunne han jo faktisk få et af de til- og frakort, du lige har lavet. Det gør det. Ikke kramt for meget. Det var meningen bare. Så skal du bare se her. Så får han lige et lille kort her.
som du har lavet. Sådan. Putter vi dem ned i der. Og så putter vi sådan et ovenpå, og en lille tråd spikker det. Mm. Var det alt, der skulle i? Skal der flere i? Nej, der skal der flere i. Vil du ikke gøre ham nogle flere til far? Jeg tror altså, han bliver lidt glad for den der. Så kan vi måske gøre sådan her. Kunne du ikke lige lave lidt pynt, man kan putte ovenpå? Måske kunne du putte ståltråden ind i hullet eller et eller andet, så det ser fint ud. Der er en lim her. Og så kan vi da måske se, om vi har en sløjfe at putte på. Nu kan vi sætte låget ovenpå. Du sætter låget på nu? Hvor mange får han? Ej, han får mange kager. Jeg tror altså, han bliver glad. Kan du hoste den i ærmet her? Det er så fint, du er god til det. Skal han også have den store der? Skal han ikke have lidt krømmel på nogen af dem? Hva? Jeg ved, at jeg kender din far. Jeg ved, han godt kan lide kokos. Skal vi ikke prøve at rulle lidt kokos på en af dem, mens Fine hun laver et kort til ham? Hva? Prøv at tage en af de der putte i hvid kokos, så bliver han glad for. Ej, hvor bliver det en god gave, det der. Og så putter du et lille kort på, Fine. Hvor bliver det godt. Ej, hvor bliver det en god gave, den der. Hva? Hvor er det fint, den der, Fine. Så kan man se, at du har puttet både et hvad? En lille glansbitter på, en fjerde og en glimmer, og så ligner det der din tand. Men det er det ikke, hva'? Er det en lille perle? Det tror jeg. Det er godt, skat. Sådan, ja. Hvor er du god til at være med i julemandens værksted med de store piger? Mm. Den bliver han glad for, den der. Vil du være så? Så skal vi bare gøre sådan her. Så ikke der er nogen, der kommer til at fortælle far, hvad der er nede i æsken. Tror du, du kan holde på en hemmelighed? Tror du det? Vil du, jeg sidder og lægger glød på? Så kan vi lige gå og se, om vi har en sløjfe putt rundt her. Så knitrer vi lige lidt herovre. Jeg synes jo nok lige, at jeg havde en sløjfe et sted. Husk en hjerne. Kan den her nu rundt om bare en enkelt gang? Det tror jeg. Ej, hvor bliver den sød. Hold da op, Perle, du gjorde det. Du lavede simpelthen et julehjerte uden skabeloner. Det tror jeg, nummer 100 har gjort. Jamen, du uden skabeloner. Uden skabeloner, det synes jeg faktisk er rigtig godt gået. Jeg har lavet mange andre. Og ved du, hvad man kan gøre? Ja, kunne du ikke lige prøve at putte lidt pebernødder ned i det her hjerte her? Mm. Ja, sådan der. Så putter vi det op på juletræet også. Hvad? Men det, der mangler en hank, gør der ikke det, Mark? Ja, så vil du tage et stykke papir til mig, så jeg kan lave en hank? Jo. Der er en her. Kan du lave en hang ud af den? Flot, piger. Ja. Prøv lige at se her. Og hvor var det fint, Fine. Tak skal du have. Så har vi lavet en gave. Helt selv. Hvor er det fint, piger. Og nu er du ved at være træt. Så er det tid til at stoppe i det kreative værksted for i dag, tror jeg. Værsgo. Tak skal du have. Så skal vi lige have dit hjerte op på juletræet, så er vi færdige. Må jeg bede om en limstift, mor? En limstift. Værsgo. Det er godt, at jeg kan sidde hernede for enden og dirigere slagets gang. Mens I arbejder. Men det er dog det, I gør. Ja, det kan man. Og det. Mm, det er lækkert, ikke? Det er ikke tosset. Nej, men det er ikke det, det er. Det var flot, Perle. Det vil være, at den lige skal tørre, inden vi kan hænge den op med kokos, eller hvor er det ikke kokos noget i? Pebernødder i? Det skal man jo huske, når man sådan har været til juleaften. Så kan man kigge ned i alle krammerhusene og de flettede hjerter for at se, om der ligger noget i.